Hvorfor er du sådan? Hej. Og velkommen. Vi har fået nogle spørgsmål til vores Ask Us. Yes. And why am I speaking English? Engelsk. No. Christina spørger, hvad synes I om mig og Eveline? Vil du starte? No. Så starter jeg. I er nogle skønne piger. Nogle gange. På nogle tidspunkter. Andre gange så ikke. Nej, stop. Vi snakker ordentligt. Ja. Kom videre. Hvad er det, jeg skal? Ja, du skal fortælle, hvad du synes om det. Ej, det er meget flink. Yes. Okay, Cecilie Nielsen spørger, hvad synes I om mig? Altså, jeg kender dig ikke, udover at jeg ved, at du går på Elsted skole. Det kan vi bare ud i. Okay, så spørger Mauro. Sig mit fulde navn. Mauro Brune Gajolle Kjær. Yes. Ring til mig i videoen. Og vi har prøvet at ringe til ham, men han tager ikke sin telefon. Så det springer vi over. Er I jomfru? Ja. Lav moonwalk som Michael Jackson. Det gider vi ikke se. Nej. Prøv at rap. Nej. Det er skolen vi. Ja, tro mig, det vil I ikke se. Okay. Brun eller blå øjne? Brun. Det er lige meget, så længe han bare har brun. Det var godt blive Men brun øjne, det var sådan en dejlig farve. Ja, okay. Hue eller cap? Cap. Jump style eller hard style? Det ved jeg ikke. Jump style. Det er sådan fint. Nej, stop. Okay, blondine eller brunette? Yep. Blondine. Okay. Syng en sang. I skolen. Marie. Nej. Bare musik. Ja, jeg er stoppet. Hvad de kan synge så. Jeg er sidste karakter. Ja, jeg fik 12. Nu bliver der. I min læseprøve. Støvle i sådan. Yes. Okay. Hvad er jeres drømmejob? Så langt vil jeg ikke komme i det. Jeg ved det ikke. Men jeg vil gerne være advokat, ligesom min mor. Cecilie Andersen, kunne du kysse mig? Og nej, det kunne jeg ikke, fordi du er 12 og lige så gammel som min lillebror. Det vil være lidt forkert. Det er meget akavet. Nå. Er I forelsket? Nej. Hvad synes I om mig? Jeg kender det ikke. Jeg kender dig ikke rigtig sådan. Nej. Okay. Mikkel spørger, hvad synes I om mig? Jeg synes, at du er en rigtig sød pige, og så er du også vildt smuk. Ja. Ja. Men jeg kunne godt tænke mig at lære dig bedre at kende. Jeg kan ikke fokusere på din syn. Jeg synes, du er vildt flink. Og du er lige gået til fodbold. Yes. Okay, Mathilde Lilletorp spørger, hvad synes I om mig? Altså, jeg synes, at du er flink. Ej, du er sød, og du er køn, og du er en fantastisk veninde. Yes. Mads Reifenstein, hvad er jeg for en fyr? Du er en flot fyr. Ej. Det er faktisk ret lang tid siden, jeg har snakket med dig. Ja. Du valgte ligesom bare at flytte fra os. Yes. Maria Andersen spørger, hvad synes I om mig? Kender dig ikke. Kender dig ikke, jeg har kun snakket på Skype med dig en gang. Så spørger hun igen, kage eller slik? Slik. Kage? Nej, okay, det kan man på. Men det er sådan en kage i skolen, eller fordi så vil jeg hellere slik. Nej, fordi kage i skolen, det er altid bedre. Der er ikke nogen, der gider at høre på det der, vel? Jo, fordi det er jo derfor, det er et spørgsmål. Hvad synes I om hinanden? Det vil du gerne starte med. Nej. Ja. Ej, okay. Okay, elsker. Ja.
det vidste jeg faktisk godt, fordi det siger hun til mig hver dag. Og så Ja. kysser hun mig sådan, men jeg afviser hende så det der. Ja. Ej, hun er, ja. Du er sød nok. Din telefon, den har jeg, fordi du bliver alt distraheret af. Distraheret. Okay, hvad hader I mest ved hinanden? Hun bider. Nej, hun. At hun altid får mig til at grine, når jeg får skæld ud. Og så at hun ikke har noget selvtillid. Ja, Jeg var langt op. okay. Hvad laver I, når I er sammen? Ja, så river jeg hår. Og laver sådan nogle her kedelige videoer. Det er ikke Jeg er færdigt. glad selv om det. Okay, så er lige kommet et spørgsmål for lige lidt siden. Det er Memme Øser, der spørger, beskriv jeres drømmefyr. Det er sådan, den er sgu for lang, den gider jeg altså ikke til at sige. Nej, bare sig noget andet. Du kan altså sige. Okay, han skal have brunt hår og brune øjne, og han skal have god mave. Han skal have flotte tænder. Han skal ikke være meget højere end mig. Han skal gå til sport. Han skal spille FIFA. Han skal være kærlig, og vi skal kunne slås. For sjov, altså. Ja, der er faktisk rigtig mange ting. Yeah. Ja, det var bare det samme mod til en FIFA. Ja, okay. Hader FIFA. Næste. Ej, oh my god, du kan godt gå ud af den. Ud! Lidt den der. Ej, okay. Hej hej. Vi glemte at se. Vi glemte ikke det. Nå ja. Ej. Gjorde nej. Ej, det går ikke. Skal I bare sige dem en for en? Okay, nej. Josefine Håvård spørger, hvad synes I om Helena, Stine, Karla og mig? Jeg kender jer ikke, men I er faktisk ret kønne. Smukke. Yep. Ja. Ja. I er mega flinke og mega flotte. Og mega gode fodbold. Yes. Var det så det den her gang? Er der mere, vi mangler? Nej. Godt så. Okay, men ja. Jeg skulle lige sige sådan, men nej. Ja, det kunne vi da godt sige. Nej, ved. Nej. Hej hej. Den er ret ikke hvilken den hånd og den. Ej. Sluk den nu bare. Hej hej. Jeg kan ikke se den. Nå. Hej hej. Hvad så?